Hvad er det? Leger tampenbrænder? Leger tampenbrænder. Og du har gemt en sminketaske, Sofia skal finde. Ja, og jeg sagde, den ligger ikke. Jeg sagde, den ligger ikke bag ved mig. Okay. Jeg sagde det jo. Så må du sige, om tampen brænder til hende. Ja. Eller mig. Ah, den er lidt lav. Ja, spændende. Malle med, ved Malle, ja. Hvor det er? Malle, det bliver varmere over ved dig. Hvem må finde sminketasken? Okay. Skal den være synlig fremme, sminketasken? Nej. Hvem må finde den først af Malle og Fia? Det er en sjov leg, vi har leget her efter aftensmaden. Det der tager. Ej, er det den? Nej, vi gør det i sidste gang. Okay, sidste gang. Slap af, Sofia. Ja, det er lidt overtrættet. Hvem gemmer den, Sofia? I må ikke kigge. I må ikke kigge ind i ruderne. Ja. Jeg ser med. I skal gå ud for værelset. Nej. Hvor gemmer du den? Sofia. Må man godt gemme den i skuffen? Nej. Det må man ikke, Sofia. Ja. Jeg har en god idé. Jeg gør det, Sofia. Åh, jeg gør det. Åh, Sofia, jeg gør det. Thomas, du må ikke kigge. Du gør det. Sofia. Så giv mig den. Så giv mig den. Nu må jeg komme. Så, Sofia. Sofia. Så skal jeg finde sminktasken. Malle, spiser du stadigvæk aftensmad? Mm. Ej, Malle, jeg var klamt. Nej, du er bare kong. Du skal være med, Thomas. Tampen brænder. Jeg står oppe på alt det der spisebord. Det er rigtigt, hvor vi spiser rigtigt. I dag. Tampen brænder. Mor, det er mig, der siger, tampen brænder. Nå, undskyld. Fugl! Det er fuglhøjde. Mor, må man ikke sige det? Undskyld. Det er dig, Sofia. Fugl. Jeg går herned. Og far, det er fugl over mig. Jeg tror, jeg sætter mig på skammen imens. Thomas, du skal komme og være med. Jeg skal... Ja. Få far til at hjælpe dig, Malle, hvis der er noget, du vil. Er det fuglen? Det er fuglen. Det er fuglen herovre. Og tanken brænder. Ej, de har allerede opdaget det, Sofia. Det var mig, der fandt på. Ej. Hvordan kunne I opdage det allerede? Fordi vi er gået af. Og Camilla var kravlet op på vores spisbord. Ej, hvordan kunne hun komme op på spisbordet? Din stol var trukket ud, så hun hoppede op på den, så hun hoppede op på... Skat, jeg har altid troet, at hun kunne spise mad, når hun får spisbordet. Så hun stod der og skælde på tallerkenerne. Ej. Og da jeg så tog og skælde hende ud, så tidser hun på gulvet. Så... Ej, nej. Nå, det var godt, vi havde at spise os med det. Okay, så gemmer du den. Så går jeg. Du går, Thomas. Jeg kan godt kigge. Kom og gæld mig. Nej, nej, de kigger ikke. Malle, jeg har en god idé. Malle, kom ind. Malle. Så. Så. Bare kald på dem. Middag. Nej, middag, det er tyr. Tyr. Fisk. Nej, det er ikke fisk. Det hedder ikke fisk, det hedder middag. Nej, fordi... Jeg tror ikke fisk. Nej, nu tror jeg, Sofie er nede på jorden. Fisk bliver helt nede på gulvet. Det er ikke fisk, det er middag. Så hedder det midt imellem, ikke? Midt imellem hedder det. Midt imellem, ja. Så tak for mig, nej.
Malle får lov at styre det. Brænder tanken? Ja, den brænder lidt i hvert fald. Hvad er det? Prøv at kigge på tasken. Ej, vi kan være ikke noget skoletasken. Det behøver du også at gå ud, skat. Det vil gå så. Det kan vi ikke. Ej, nu ryser Sofia bare det hele ud for at finde sminketasken. Husk, at du skal rydde op efter. Er det ikke en baby, der er med? Nej, den er bag. Nej. Brænder jeg på jeres ryg? Nu brænder den. Den brænder på din... Kom nu, brænder på din ene arm. Ja, nu, skat. Kan du ikke komme? Den brænder på ved dit ur. Ved mit ur? Ja. I den højde. Nu brænder den ud for din navle. Hey! Navle? Ej! Lad være! Ja, det er meget. Ej, nu er Sofia. Den brænder på din hånd med ur. Ja, nu brænder den på Sofias ryg. Det kan jeg da ikke forstå. Nu brænder den på din skulder, Thomas. Din venstre skulder. Ja, nu brænder den på din næse næsten. Ej. Ej. Så fandt I det. Sofia. Ja. Jeg tror, vi har nogle overtrætte børn. Jeg tror altså... Ej, Thomas, nu spørger jeg ikke fat. Tak, rolig. Rolig, ej, det er altså totalt overtrættet. Hvad er det, Sofia, hvor det går? Hold da op, mand. Skal jeg høre, hvad på? Stemmerne går højt, det her tasken. Kan du være sød og gå ud? Jeg skal rydde det her op. Ja, det er rigtigt. Det skal du. Så kan jeg ikke bare lige gå ud. Nej, det er du ret. Nej, det er godt, du rydder op. Mit barn er godt opdraget. Ja, det er flot. Det er godt, Sofia. Så er det en dag. Jamen, så tænker jeg lige over, hvor og så tror jeg, det sidste leg. Så tror jeg, de skal have børste tænder blive puttet, ikke? For klokken er også ved at være 8. Ja. Klokken er ved at være 20. Hvad betyder klokken 20, Sofia? Det betyder, det ved at være nat. Det betyder klokken 8 om aftenen. Er hun ikke sød? Hvor gemmer du den hen? Det er svært, Thomas. Thomas, jeg har en bedre idé. Tag den ud igen. Kan man ikke råbe en kølerampe pil? Man kan få den her. Ej, så bare lad den stikke lidt ud, så bliver det ikke så svært. Ej, det er for svært. Okay. Så. Nu må I komme. Så. Ikke nu, for det er mig, jeg er på toilettet. Jo, du må da godt starte, må du ikke? Jo. Hvorfor skal du spørge? Ej, Sofie, den ligger ikke herovre. Nej, den ligger ikke herovre, det lover dig. Okay. Ikke puderne. Den ligger heller ikke skuffen herovre. Hun tror ikke på dig. Jo, det kan du se. Den er ikke der, skal jeg. Den er jo lige sagt. Den er næsten i fiskehøjde. Næsten fisk. Næsten fisk. Det brænder på din ene skulder. Hen mod mig. Ja, faktisk mere på det knæ. Ja, faktisk noget knæhøjde. Ja. Nu brænder på Malles knæ. Det er næsten fiskehøjde, Malle. Ej. Ej, hvordan kunne hun finde den allerede? Okay, en chance til. Sidste chance, så søg for Malle. Okay, så går vi ud, Malle. Så sidder jeg her og ser, hvor Sofia gemmer den. Okay. Hej, hej. Hej, hej. I kan lige tage opvasken imens, ikke? Nå, sorry. Jeg har god humor. Ja. Sofia. Rolig, rolig. Prøv at du gemme den. Sofia. Sofia, læg den her. Nej. Okay, Sofia. Ej, det er for svært, Sofia. Det må ligge derop. Ikke gennem helt vægt. Okay. Okay, Sofia, vi er klar. Jeg sidder. Okay. Nu må I komme. Thomas. Du er så sød. Skal du ligesom et stort legebarn? Nå, Sofia, vi kan vel sige, det er næsten fugl. Ja. Ej, hold op med det der. Det er fugl. Jeg kan slå mig, skat. Det er fugl. Ja. Jeg skal være slå. Okay. Det går den på far. Ramte hun dig lige i tidsmanden? Nej, det var ikke med vilje. Var det fugl? I fuglehøjde.
tror bare, Sofie er lidt overtræt. Åh nej, Sofie! Ej, jeg vil tage dig. Det var altså hurtigt. Sofie, hvorfor skal du rundt og give op for dig? Sofie, hun er bare overtræt. Ikke mere, skat. Sidste gang så. Og så tror jeg, at Sofie skal putte. Nå ja. Sofie, sidste gang. Så skal du ikke slå mere, Sofie. Nej, det er bare sjovt. Sofie giver helt ned nu, ikke? Hun er bare overtræt. Så, hvor vil du gemme den? Malle, Malle. Bare se. Ej, det var det, du fik. Hvem var det nu? Ej, nu faldt det hele ud. Åh, det var så sødt. Var det Simone? Ej, du skal lige putte noget i, Malle. Det var sådan et hvidhuset. Så må der først Simone. Du lægger skat, vi skal bare lægge os ned. Fordi jeg lige lidt. Se, var det, var det ikke det, hun fik af Simona? Så, bare så. Nu må I komme. I må komme. Hej. Kom så, far. Det er fuglen. Og det er sidste gang, så skal man ja, Sofie se, ikke? Og den er svær. Ja. Faren er god. Har mor hjulpet dig? Ja. Så, der var mig, der fandt på det. Tampen brænder. Det er altså fanpost, skat. Ja. Det er alle brevene. Ja, jamen det er så den, der går ikke dernede. Nej. Okay. Vi fandt. Ej, Sofie, jeg er ikke lov at gøre det. Nå, nu tror jeg, vi siger hej hej herfra, og nu skal to overtrætte piger puttes. Og tak fordi I så med. Godnat.